Det bedste jeg ved, er når jeg ligger i min seng om aftenen, og min mor eller far kommer hen og siger godnat til mig. Altså det er først, når jeg ligger i sengen, at det er det bedste. Ikke når jeg får at vide det sovetid. Jeg er nemlig altid lige i gang med noget, når jeg hører de forfærdelige ord. Så er det sengetid. Når jeg først ligger der og er klar til at sove, kommer min far eller mor ind og læser en historie eller nusser mig. Nogle gange får jeg lov til at se en film eller spille spil på iPad'en. Men det er kun, hvis det er weekend, eller hvis jeg har spurgt pænt, og mange gange. Hvis jeg spørger rigtig pænt og siger, at min far er verdens bedste far, er det lidt nemmere at få lov. Det er lidt sværere med mor, men til gengæld er hun verdens bedste til at nusse med sin lange negle. Noget, der altid er det samme, er mine bamser. Abe og Enderman. De er altid med mig i sengen. Abe er den store af mine 2 bamser. Blød og meget velopdragen. Enderman er en lille bamse med lange, tynde arme og ben. Han er altid lidt småsur og negativ, men jeg tror bare, han spiller smart, for jeg kan mærke, at han er god nok indeni. Når vi ligger der stille og falder hen, forestiller jeg mig altid, hvordan andre børn sover. Hvordan deres forældre siger godnat til dem, om de sover lige så godt som mig, eller om der måske er nogen, der ikke får noget nus. Tænk, hvis der er lande, hvor nus slet ikke findes. Når lyset bliver slukket, tænker jeg mig ud i verden, sammen med Abe og Enderman, ud hvor andre børn sover, i deres egen børneseng, som er helt anderledes end min, og med nogle helt andre forældre. Og det bedste er, at jeg kan bare åbne øjnene, og så ligger jeg i min egen seng igen. Nå, nu kommer mor og siger godnat. Hvor skal vi forestille os, at vi sover i nat? Hjemme hos de glemsomme er det meget vigtigt at huske på alt. For de glemsomme husker ingenting, og derfor holder jeg ekstra godt fat i Abe og Enderman i dag. Når man er glemsom, husker man nemlig ikke fra næse til mund, som min far siger. Det betyder, at hvis man lugter noget, har man allerede glemt det, før man når at sige det. Tror jeg. Hos de glemsomme er der ikke noget aftensmad. De har glemt at købe ind. Og de har heller ikke noget spisebord. De har smidt det ud. De vidste ikke, hvad de skulle bruge det til. Eller det vil sige, de har ikke smidt det ud, for det står ude på opgangen nede hos underboen. De nåede ikke længere, da de skulle bære det ned, og det gik op for dem. De slet ikke vidste, hvad de lavede. Så bankede de på hos underboen, som var så venlig at følge dem op til deres lejlighed igen. Det har underboen gjort mange gange. I dag er jeg så sent oppe, at jeg selv spørger, om det ikke snart er sovetid. Sovetid? Svarer de glemsomme. Ja, skal jeg ikke snart i seng? Så kigger de glemsomme forvirret rundt og spørger. Hvem er du? De glemmer alt. Så jeg må fortælle dem, at jeg er en 5-årig dreng, der altså skal sove nu. For det skal børn, som er 5 år. Hvis vi ikke får vores søvn, bliver vi helt umulige, siger min mor og far. Seng, svarer de glemsomme. Jeg tror ikke, de kan huske, hvad en seng er. Så jeg finder selv en madras og tæppe og lægger mig til rette sammen med Enderman og Abe. De siger ikke noget, når der er andre, men jeg kan se på dem, at de synes, det hele er meget mærkeligt, og de vil hellere hjem i vores egen seng. Enderman visker i mit øre, han vil gå ned og tage bussen hjem, og jeg må igen fortælle ham, at det kan en bamse ikke. For den har ikke noget rejsekort, og den ved heller ikke, hvornår den skal stå af bussen. Abe hjælper mig med at tale Enderman til fornuft, og vi forsøger også at lægge os til rette. De glemsomme går rundt om sig selv i stuen. De ved ikke, at de også skal sove, eller hvordan, og hvorfor. Abe kigger sukkende på dem og siger stille, det må de altså selv finde ud af, for nu kan jeg ikke holde mig vågen længere.
og bliver afbrudt af Enderman, der med et spjat sætter sig op og siger, hvornår kører den næste bus? Vi kigger på ham og bagefter over på de glemsomme, som kigger undrende tilbage. Det er første gang andre hører Enderman tale. Men de griner bare og går ud på opgangen. Hvor skal I hen, spørger jeg. Vi ved det ganske enkelt ikke, siger de med et smil og forsvinder ud på trapperne. Inde i stuen begynder Abe at nusse Enderman, så han kan falde til ro. Normalt er det mig, der får nus, men i dag er det Enderman, der har mest brug for det, så jeg hjælper også med lidt nus. Selvom han er lidt skør, ham Enderman, så er han vores ven, og i dag har han allermest brug for nus. Da vi alle tre er lige ved at falde i søvn, går døren op, og overboen kommer trækkende ind med de glemsomme. Nu bliver I herinde og lægger jer ind i den firkantede bløde ting, som hedder en seng. Overboen er godt træt af de glemsomme og kigger med trætte øjne over på os. Det er godt, I har hinanden, siger han og vinker godnat til os, inden han går op i sin egen lejlighed. Jeg glæder mig til at komme hjem, siger Abe. Ja, det gør jeg også, siger jeg til ham og nusser ham lidt på hans abemave. Lynhurtigt lukker han øjnene og falder til ro sammen med Enderman. Nogle gange er det lige så godt at hjælpe sine venner med at falde i søvn, som når man selv får nus og godnatkys, tænker jeg, og mærker øjenlågene stille og roligt lukke i. Jeg håber, de glemsomme ved, hvad morgenmad er, hvisker Abe stille.